Når du har fået leveret dit Jungle Gym legetårn ved kantstenen, er det vigtigt, at du starter med at kontrollere, om alt er leveret jævnfør følgesedlen. Skulle der være afvigelser, så husk inden for 24 timer at henvende dig til Bilka eller Føtex kundeservice. Kontroller også for eventuelle transportskader, som kan være sket undervejs i transporten. En transportskade kan være en flækket rutsjebane eller træ, der undervejs i håndteringen er blevet beskadiget. Et Jungle Gym legetårn består altid som minimum af en træpakke og et kitsæt. Jeg har her pakket et kitsæt ud og vil nu vise, hvad et kitsæt altid som minimum indeholder, og hvorfor det gør Jungle Gym til et unikt legesystem. Vi har værktøj i form af bor og bits. Vi har en slibepude, så man kan slibe eventuelle splinter af træet. Vi har et afstandsværktøj, som man bruger til at montere brædderne henholdsvis gulvet i platformen og sideafskærmningen med korrekt afstand. Vi har møtrik beskyttere, galvaniserede skruer. Så har vi et stolpevatterpas, så man sikrer, at stolperne og de tværgående brædder altid er i vatter og i lod. Så har vi skridsikre stigetrin, så børnene ikke snubler ned ad stigen. Vi har kraftige håndgreb, som også har en skridsikker belægning. Vi har logopladen. Logopladen bruger man til at montere serienummeret i legetårnet, således at man ved fremtidige henvendelser, f.eks. reklamationer eller andet, altid har et nummer at referere til. Vi har en safety ball, og hvis man puster den op, så vil den svare til det, der er lidt større end et barnehoved. Og når man har samlet legetårnet, kan man ved at prøve med safety ballen sikre, at barnet ikke kan få hovedet i klemme. Så har vi jordankrene, og jordankrene den bruger man til at forankre legetårnet til underlaget. Det er nemlig vigtigt at forankre legetårnet, så det ikke vælter. Alle metalbeslag er altid pulverlakeret for optimal levetid. Så har vi bomberpatten, som også er et sikkerhedselement, der anvendes til at montere rundt omkring træet, der hvor barnets hoved måske kan risikere at ramme. I Jungle Gym legetårne er der også altid en sandkassebund, fra sendingsbund til sandkassen, og et sandkassenet, så vi kan holde katte og andre dyr uden for sandkassen. Til sidst har vi nogle sjove elementer. Vi har et flag, som vi kan montere på legetårnet. Og når nu mor og far har samlet legetårnet og er klar, så er der invitationer til alle vennerne, og så er det bare om at komme i gang med legen. Når legetårnet er færdigsamlet og stillet på den ønskede placering, skal det fastgøres til underlaget. I brugsanvisningen fremgår det tydeligt, hvorledes det foregår. Der medfølger 4 jordanker. De 2 af jordankerne skal bruges til at forankre legetårnet over kryds, og de resterende 2 skal bruges til at forankre rutsjebanen. Grav et hul på ca. 40 cm ud fra legetårnet i en dybde af 50 cm. Monter herefter jordankeret på siden af stolpen og fyld hullet med tørbeton. Undgå at fylde hullet helt op til kanten, men lad tørbetonen blive 10 cm under jordhøjde. Når betonen er tørt, efterfyld med jord og græstør. Jungle Gyms rutsjebaner fås i flere smarte farver. De kan enten anvendes som en almindelig rutsjebane, eller om man vil, på en varm sommerdag, kan man hurtigt og nemt omdanne rutsjebanen til en vandrutsjebane. Det gøres ved, at man med et 4 mm bor borer et lille hul igennem studsen og tilslutter en vandslange. Bag på rutsjebanen er det detaljeret beskrevet, således man undgår at lave fejl. Med træet leveret i rette længder, klar til samling, og med det medfølgende hjælpeværktøj, og så lige en ekstra hånd til at hjælpe med samlingen, ønsker vi dig rigtig god fornøjelse med samlingen af din Jungle Gym legeplads.